Kære minister, kære borgmester og bestyrelse, kære medarbejdere, studerende og samarbejdspartnere. Hjertelig velkommen, og tak fordi I er kommet for at fejre vores universitet. Mange tak til vores nye forperson, Birgitte Navntofte, og til resten af bestyrelsens medlemmer. Jeres aldrig svigtende opbakning og værdifulde input er særdeles værdsat, og også i universitetsledelsen. Det har været en udsøgt fornøjelse at samarbejde med jer, også i det år, der er gået. Vi har igen i år taget imod mange nye studerende. Ikke mindre end 6.803 dejlige unge mennesker, fulde af at gå på mod og sultne efter viden. Det giver altså en helt særlig energi og en sprudlende livskraft her på campus hvert eneste år i september. Som blot et eksempel, så kan jeg nævne, at vores fantastiske studerende, de afholdt i sidste weekend Danmarks største fredagsbar og idrætsdag med ca. 15.000 deltagere. Jeg var selv nede og hilse på, og jeg skal lige hilse og sige, at stemningen den var i top. Der er altså ikke noget at sige til, at de af os, som har vores daglige gang her på stedet, at vi bliver varme om hjertet. Studiestarten er og bliver den bedste tid på hele universitetsåret. Selvom jeg er her for at fejre Aarhus Universitets 95-årsdag, så vil jeg indlede min tale med at dykke lidt længere tilbage i historien. I går var det nemlig præcis 254 år siden, at Alexander von Humboldt kom til verden. Der skulle være et billede af Alexander op på skærmen. Humboldt var en fantastisk naturvidenskabsmand og en fascinerende karakter. Ombejlet af både konger og republikanere, elsket af poeter såvel som videnskabsfolk. Han var videbegærlig og eventyrlysten som bare den. Det ene øjeblik udforskede han floden Cassiquiara og fandt, at den forbinder Sydamerikas to majestætiske flodsystemer, Amazonas og Orinoco. Derpå kastede han sig ud i en halsbrækkende bjergbestigning i Ecuador for ligesom at få det store overblik over landskabet. Og i det næste øjeblik så kastede han sig til jorden for at tælle, hvor mange tusind blomsterhoveder, der vokser på et enkelt træ. Cirka 44.000, hvis man skal tro historien. Den vekselvirkning mellem det store og det små, det var noget af det helt centrale for Humboldt. Hans verden bestod først og fremmest af sammenhænge. Sammenhæng mellem helheder og enkeltdele, mellem mennesker og natur, mellem videnskabelige discipliner. For Humboldt, der var alt forbundet. Den tanke, den er værd at fejre også i dag. For hvis der er noget, der kendetegner Aarhus Universitet, så er det, at vi er forbundne. På tværs af institutter og fakulteter, om man så er en dedikeret VIP, en TAP, eller om man er en af vores mange dygtige studerende, så er vi forbundne. Jeg er sikker på, at hvis den gode von Humboldt kom forbi en af vores campuser i dag, så ville han kaste sig til jorden og begejstre de agtage hver enkelt af vores videbegærlige medarbejdere og studerende. Hvilket mageløst sted, fuld af ånd, nysgerrighed, hårdt arbejde og kreativitet. Men han ville også gå op i bogtårnet. Han ville se det hele oppefra, og han ville straks få øje på sammenhængene. Han ville klart kunne se, hvordan universitetet i stigende grad skaber forbindelse og værdi uden for dets mure. Ikke kun i form af samarbejde med andre universiteter, men også gennem samarbejde med partnere fra såvel den private som den offentlige sektor. Og især så vil han se, hvordan vores dimittenter og vores iværksættere bidrager med viden og initiativ i hele samfundet. Jeg er derfor sikker på, at når Alexander Humboldt på vejen ned fra bogtårnet tænkte sådan lidt nærmere over det, så vil han sende sin bror Wilhelm en anerkendende tanke, for den universitetsmodel, sidstnævnte formuleret i 1810, og som op til vores dage har været mønster for universiteter i hele Europa. Også dette universitet. Wilhelm von Humboldt havde ret. Universiteterne blev en succes uden lige og er umådelig værdi for samfundet. De danske universiteter er en stor succes. Dette universitet er en bragende succes. Det billede kan dog være svært at genkende i den politiske debat. Her i tale sættes vi nærmest som et samfundsproblem. Og når der lige skal drejes op på volumen for populismeknappen, så kan man høre udtryk som uddannelsesnobberi. Man kan læse bogtitler som de lærdes tyranni.
Og så kan vi også blive belært om, at det bestemt ikke er os, men de faglærte og kun dem, der kan sikre den grønne omstilling og løse samfundsudfordringerne. Heldigvis har vores næsten nye minister holdt sig for god til at hoppe på den vogn. Kære minister, vi er meget glade for, at du deltager i årsfesten. Du har allerede besøgt os flere gange, og det sætter vi meget stor pris på. Jeg har med glæde konstateret, at du altid omtaler universiteterne, vores studerende og medarbejdere med respekt, og klar tilkendegiver, at du ikke køber synspunktet om, at vi som samfund kan overuddanne os. Og det er meget vigtigt. Ikke mindst fordi, at der blandt medarbejdere og studerende på universitetet er en ganske udbredt opfattelse af manglende opbakning og disrespektfuld omtale fra store dele af det politiske etablissements side. Så mange tak for din klare markering. Men kære minister, vi har ikke været enige om alt. Det oprindelige forslag til kandidatreformen, især afkortningen af et meget stort antal kandidatuddannelser, faldt os virkelig for brystet. Det emne har vi krydset klinger over ved flere lejligheder, men trods dyb uenighed, så har dialogen været konstruktivt, og den har været præget af gensidig respekt. Der blev så indgået en bred politisk aftale lige inden sommerferien, og det endte med en reform, hvor omlægningsprocenten blev reduceret betydeligt. Og her skal man selvfølgelig notere sig, at regeringen hele tiden jo har haft sit eget flertal i ryggen. Men vi har altså under forløbet oplevet, at både ministeren og forligspartierne faktisk lyttede til vores synspunkter. Det er der grund til at kvittere for, skønt vi da gerne have set en endnu lavere omlægningsprocent. Som en kærkommen krølle på aftalen, der blev taxameterløftet for de humanistiske og samfundsfaglige uddannelser permanent gjort fra 2025 og frem. Og i forslag til finanslov, der er taxameterløftet også sikret i 2024. Det sætter vi særdeles stor pris på. Universiteterne er en vigtig samfundsaktør, og med den rolle, der følger et stort ansvar, og af og til, der kan ansvaret også godt gøre ondt. Kandidatreformen er langt den mest indgribende uddannelsesreform på universitetsområdet, så langt tilbage som nogen her i lokalet kan huske. Implementeringen bliver en herkulisk opgave, men vi tager ansvaret på os, også selv om vi ved, at det også kommer til at gøre ondt. Vi går konstruktivt ind i arbejdet, og vi vil arbejde sammen med den øvrige uddannelsessektor for at finde de bedst mulige løsninger inden for den ramme, der er besluttet. Jeg håber til gengæld, at ministeren vil sætte sig i spidsen for at sikre, at aftagerne af de nye kandidater også forpligter sig. Flere af dem har nemlig opdaget, at erhvervskandidater og erhvervsrettede kandidater med virksomhedsforløb, ja, det kommer til at stille krav til aftagerne, og det bliver sandelig ikke gratis. Det er derfor helt afgørende, at aftagerne i både den private og den offentlige sektor ikke blot bidrager med tomme ord og løse hensigtserklæringer. Og det er lige præcis, hvad der vil ske, medmindre aftagerne udsættes for et stærkt og vedvarende politisk pres, meget gerne krydret med et par præcise og velvalgte incitamenter. Endelig vil jeg opfordre ministeren og Folketinget til at følge Humboldts eksempel og bevæge sig op i højderne og sådan kigge ud over hele landskabet, universitetslandskabet, og ikke mindst konsekvenserne af de seneste års tsunami af reformer. Så vil man erkende, at der har været rigtig meget detailstyring, ganske lidt retning, rigtig meget fokus på arbejdsudbud og bundlinje, og ganske lidt på visioner og indhold. Hvad er det, vi vil med vores universiteter? Den samtale skal have en plads i det politiske rum, og jeg kunne godt tænke mig, at vi som sektor er med ind i rummet helt fra starten af samtalen. Og I kan tro, at vi står klar. Aarhus Universitet er en stor arbejdsplads med godt 11.000 medarbejdere, hvis man tæller hoveder. Det er dem, der sammen med de studerende udgør universitetet. De er universitetet. Det er ikke vores smukke bygninger. Nej, universitetet består af levende mennesker, og det er jer, som jeg gerne vil henvende mig til nu. Tusind tak for jeres dedikation og forbilledlige samarbejde i år, der er gået. Det har skabt flotte resultater år efter år, og også i det seneste. Jeg vil gerne udtrykke min store anerkendelse og tak til jer alle, hvad enten I tilhører det videnskabelige personale, det tekniske og administrative personale, eller I er studerende. Universitetet kan ikke udføre sine opgaver uden jer. Vi er forbundne på Aarhus Universitet.
I er med til at gøre vores samfund rigere, klogere og bedre forberedt på morgendagen. Så ret ryggen og tro på fremtiden. Samfundet har, og vi har i den grad brug for jer. Tak for indsatsen. Apropos talen, samtalen om landets fremtid, så tror jeg, vi gør klogt i at invitere vores unge mennesker med ind i dialogen. Man kan i stedet prøve at regulere de unges adfærd gennem lovgivning, for ligesom hurtigere dirigerer dem hen i den kolonne i nationalregnskabet, der hedder arbejdsudbud. Den nye supervaluta, må vi forstå. Det er nu min erfaring, at de unge meget gerne tager ansvar, også for samfundet. Men de vil ikke have løsningerne trukket ned over hovedet. Det vil ingen af os i virkeligheden. Tryk avler modtryk, eller som Humboldt måske vil have sagt, alt er forbundet, tingene hænger sammen. Det gør de en dag i mere end én forstand, for lige om lidt så skal vi høre fra en af de unge mennesker, som det hele i virkeligheden handler om. Endnu en gang, tusind tak til jer alle, fordi I er kommet for at fejre Aarhus Universitet og den sammenhæng, vi er med til at skabe. Og nu vil jeg byde rigtig hjertelig velkommen til dette års studentertaler, Rune Boelsmann Bak. Tak for opmærksomheden.